Sådan der. Du skal bare have fundet det der sidste stykke til den her ord. Det er det, vi fandt. Det er kød. Nå. Der er en mere, og der er en af de rum her. Er der noget på lokummet? Noget i lokummet? Jeg skal pisse. Prøv at klamme. Hey, gider du gå ud, når jeg sidder og skider? Fuck af, mander! Luk lige dørene! du svæver over det, ikke? Du er dum, når du er oppe på det. Men jeg har fundet sidst, hvis du kød. Der er ingenting, der har hoppet ud i rot på mig. Det er sgu taknemmelig for. Ja, og du er det fjerde stykke, det er det tredje. Destroy heartbeats and open the hell door. Tænker du det samme, som jeg tænker på? Ned! Du kan da selv gå ned! Kylling nu, ja. What the fuck var det? Hvad døde du af? Hvor er du henne? Jeg er død. Det er din edderkop. Jeg er stadigvæk dernede. Hvad hygger du dernede? Der er den dernede, der lyser rødt. Jeg synes ikke, det er sjovt mere. Kasper, den kommer! Shark, man! Ej, det havde jeg ikke set! Fuck, man! Okay, jeg er klar igen. Okay, vi ved, den går under rode. Hvad vil jeg sige, du har rød øje? Den har rød øje. Nå! Kan du ikke slå den ihjel? Hvor er den henne? Er den derude? Kik! Fuck! I helvede! Den kommer! Den kommer! Løb! Hvad skal jeg gøre? Hvad siger den der? Må du komme ned igen? Hallo? Må du komme igen? Okay. Der står, vi skal... Ødelæg alt det her. Hvis man kan. Nej! Du må se i scenen, hun er helt på smak! Min mus, den lægger bare med på tastaturen! Har du set, kan du se den? Der var den igen! Der gik lige forbi, fuck den er klar, fuck den ulækker! Åh, min øjne, mand. Det sviger. Nu kommer den igen. Hvor er du henne, Kasper? Jeg står her og gemmer mig. Jeg skal fandme ikke nyde noget. Okay, der stod noget om, at vi skulle ødelægge den måde, den får liv på, eller sådan noget. Dens levebrød. Hvordan? Kan du flytte dig? Jeg kunne skyde den i røven. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Hvor er den henne? Den kom hernede med mig.
Hvor er du henne? Den kommer! Er du sikker? Hvad fanden skal vi gøre? Det ved jeg ikke, vi er bulten og tør. Fuck, nu er jeg goblin. Nu the fuck er de for vildt. AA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 
Så er det strællemand. Jeg er fucking op af det ind igen. Hvor den? Ja, jeg kan godt love dig for, at den kommer og røver på mig nu. Hvor den? Ja, jeg er lige så godt, at vi er bevæge. Okay, Lars. Det er den, der har jeg. Gå ind igen. Hop for helvede op på mig. Er den derude? Det ved jeg ikke. Den kommer derovre fra siden. Venstre. Hvor er den fuck at finde? Okay, vi skal finde ud af, hvem vi tror, den der klamme ind i el der. Så gå ud. Jeg lige baner. Hvem er ude i? Run out and die. Den siger, at vi skal smadre det kød der. Så må vi gøre det. Okay, den er lige løbet forbi hernede. Hvorfor irriterer den nu? Mamma mia pizzeria. Jeg er nødt til at køre dernede. Jamen, jeg kan ikke gøre noget med en mus, der den irriterer, så. Men det var det. Okay, alle steder, hvor det rødt, det der kød der, tror jeg. Uha, i mindst så ved vi, at den er her. Okay, den kommer nok hernede lige om lidt, tror jeg. Fordi... Gør du den? Fuck dig! Det kommer! Jeg kan høre den. Hvor er den? Du skal ikke have op på mig! Jeg ved det, jeg skulle da ikke. Det er det. Jeg vil røre ham på dig. Ah! Oj, et chok, mand. Nå, jeg er død igen. Hvor er den? Jeg kan høre dig. Jeg kan ikke. Jeg fik det ene. Hvad fik du? Ja, er lige her med dig. Nå. Når man har ting, kan man lige godt lade være. Ja. Spawnkiller! Helt ærligt. Må man altså ikke. Okay, det kommer de bære snart. Bære. Har du fået en mere? Bare skyde det der hjert. Hvorhenne? Et eller andet sted. Den kommer nu. Okay, kom så her. Der har vi været. Så er det den anden ende. Eller lige deroppe. Men den kommer bag os, den kommer bag os. Det sidste der. Ja, den kommer lige der faktisk. Okay, what the f***? Åh, oh, endelig væk fra det pisdyr. Ja, lige med...
Flyt bare! Tak! Okay. Hvis du gerne tror, du rigtig, så må du nok heller ikke gøre det nu. Der kommer en hop i hovedet på os. Hey! Hey, jeg kan hoppe højt, jo! Fucker med en mus igen. Ej, så ved jeg, jeg er oppe lige nede i hullet. Han er fuldt ikke lov. Fuck, der er fuck der mange. Han er gjerne. Han er slash. Kom så, Bjørn. Kom så. Kom med dig. Ah, man får skud, der ikke er, man dør. Bare rum. Nu jeg ved ikke, om vi skal skyde ægget, eller hvad? Skyde dem, mørker! Samme ting der, det er. Altså, nu stopper den mus her. Det var bare hele tiden med det her nede, det var. Oi! Hvad skyld med det lorteæg der? Stopper den mus her!
Det er så åbenbart det. Så? Det er åbenbart det. Det var du til at gøre hele tiden det der. Hva? Det var du til at gøre hele tiden det der. Du, hey. Endelig færdig. Ja! Du gennemfører den. Sådan. Hvad siger du i bukserne? Stort set. Ja. Det var så det for denne omgang. Ja. Hvis I ser mere, så giv en like. Hvis I kan lide at se det, så giv et like og subscribe. Så vi kan vide, at vi skal lave mere af den her slags. Ja. Prøv at tage god dag. Hej. Hej.